dag, så er vi i TV-køkkenet igen og vil lave nogle skovtursmadder sammen med jer i dag. Det er godt nok vinter og lidt koldt, men hvis man nu tager godt med tøj på, så tror jeg godt, man kunne tage en lille hurtig skovtur. Og vi vil lave nogle sandwich eller klap sammen madder, og det vil vi bruge de forskellige slags brød til her. Vi har gemt lidt af bamsebollerne, som vi også kan bruge at tage med. Og vi vil lave det ud af ymer, som vi hælder op i et kaffefilter, så det tynde vallen i ymer kan løbe fra, og så vi får en lidt tykkere ymer. Og deri vil vi blande, Mathilde hun vil lave en ost, der hedder, Mathilde, vi helt glemt at fortælle, hvor gammel er det, du er? 5,5. 5,5, ja. Og Karina? 4. 4 år. Ja. Og Karina, hende kender I jo godt. Hun har jo været med herovre før. Hvad var det der, vi lavede? Pizzasnegle. Pizzasnegle, ja. Nå, men Mathilde vil lave en ost, hun kalder hvidløgsost, ja. Og så skal der selvfølgelig hvidløg i. Og der skal hvid peber. Og der skal persille. Og der skal purløg, ja. Og så skulle der egentlig også salt i. Det låner vi lige over hos Karina. Ja. Og til Karinas ost, som Karina kalder for æggesalat, der skal man selvfølgelig bruge æg. Vi har kogt 2 æg. Æggene de skal koge i 10 minutter, og så skal de være kolde, når man skal bruge dem. Og du skal bruge karse og hvidpeber, det er rigtigt, ja. Det var den der. Og den her skal du bruge? Karri. Ja. Men først vil vi hælde ymeren op. Kan du hælde op, så vi hælder 2,5 deciliter ymer op, som der står i opskriften. Kan du hælde det op i deciliter mål? Hælde det til. En. 2. Og hvad var det, jeg sagde? 2,5. Sådan. Så skal det stå her og løbe af. Og imens det står og trækker lidt, så vil vi gå over og se, hvad Lotte hun laver. Lotte var nemlig på skovtur forleden dag, hvor hun fandt en masse grene og sjove ting. Så vi går over og kigger til Lotte. Hej alle sammen. I dag skal vi prøve at lave sådan en naturvæv, som er lavet på grene, man kan finde ude i skoven. Når man går i tur i skoven, så er det tit, der falder grene ned, og det må man gerne tage. Man må ikke save træerne og ødelægge dem. Og så kan man sætte stof på, som jeg har gjort, og lave nogle flotte naturvæve. Den her ligner lidt en fisk. Det synes jeg. Nu skal vi se, hvordan man laver sådan en. Først har jeg fundet nogle grene, som bare stritter til siderne. Så har jeg sat dem sammen her til midten. Så ligner det næsten en fisk. Og på dem kan man komme stofstrimler. Det er stofstrimler, jeg har klippet af gamle stofrester. Man klipper et lille hak i et stykke stof. Og jeg er sikker på, at man kan få stofrester af sin familie, tanter eller naboen, og så river man. Det lyder ligesom om, det er en bukse bag, der revner. Når man så har en masse strimler, så kan man bare begynde. Binder man en knude, så den sidder fast. Den må ikke falde af igen. Og når man har bundet en knude, så skal man bare sno den ud og ind omkring grenen. Nu skal I bare se. Sådan. Og sådan, og sådan, og man skal blive ved, til den er helt fyldt ud. Man kan skifte farve, lige når man har lyst. Der kan komme mange striber på sådan en fisk. Der kan også komme få. Jeg synes, vi skal skifte allerede. Synes jeg, den skal være blå. Jeg laver bare lige en knude, og sætter det nye stykke stof på.
En blå stofstrimmel. Det tror jeg lige, jeg vil fortsætte med. Klipper den lige af. Sikke noget kluder. De stofstrimler går jo ind i hinanden. Så skal den puttes derned og rundt. Og ind igen. Og rundt. Og rundt. På den måde skal man fylde hele grenen ud. Så kommer det til sidst til at ligne en fisk. Jeg har lavet en, som er færdig. Den kom til at se sådan her ud. Så kan man hænge den op. Så kan den sidde der og se pæn ud. Man kan også lave det på en anden måde. Hov. Skubber til det hele. Så skal man ud og finde en gren, der måske er lidt større, og som ser sådan ud, fordi man skal have sat noget stærk snor på, så man kan flette stofstrimlerne op og ned i. Skal jeg vise jer, hvordan man gør? Det stærke snor, det er bomuldsgarn. Det binder jeg lige fast her, op i toppen. Når jeg siger toppen, så er det den bredeste ende af grenen, man skal binde den fast i. Det er fordi, man skal trykke den en lille smule sammen, når man binder den første. Det kan godt være lidt svært. Sådan. Og så skal man snurre hele vejen rundt. Og rundt. Kan I se, det bliver ligesom sådan en harpe, man kan spille på. Når den er helt færdig, så kan man lige binde snoren fast. Og så har vi sådan en naturvæv, man kan væve på. Det er her, vi skal have stofstrimlerne op og ned. Så skal jeg vise jer, hvordan. Jeg har nemlig lavet en, der næsten er færdig. Kan I se? Her har jeg bare lavet den i nogle forskellige striber farver den her vej. Og stofstrimlen, den er her. Og den skal op og ned på skift mellem snorene. Hele tiden. Indtil den er fyldt helt ud. Og når den er færdig, så kan man selv bestemme, om man skal have den ene side til at være forside, hvor der er flotte sløjfer, eller om det er den anden side. Jeg synes, de er lige pæne på begge sider. Denne her er lige straks færdig. Skal hele tiden op og ned. Og op og ned. Skift. Godt være svært her til sidst, fordi så er der ikke lige så meget plads til ens fingre, som når man starter. Nu er der ikke plads til at komme længere. Nu skal jeg tilbage igen. Jo, den er god nok. Det er den der. Skal hele tiden springe en over, og så under den. Og tilbage igen. Jeg tror, at den snart er ved at være færdig. Skal lige have fat i den dernede. Så, nu kan der ikke være mere på. Fordi når jeg skubber det lidt på plads, så bliver den flot. Og så kan jeg bare lige binde en knude, så er den færdig. Det er lidt svært. Der er ikke så meget plads her. Sådan. Kan I jo selv se, om I kan lave sådan en væv på grene. God fornøjelse. Ej, hvor var vi heldige, at vi fik lov at låne Lottes flotte fisk, som hun havde lavet ud af grenene, og en masse flotte farver har hun sat på, så det kom til at ligne en fisk. Jeg sætter dem herover. Og låne din. Er det også en fisk?
Det ved du ikke. Jeg låner din fisk. Men det var vores ymer, vi havde stillet til lavdrypning her. Og I kan se, det er allerede løbet meget fra. Og det er valle, det der kommer fra ymeren. Men vi har taget noget med over fra børnehaven, og det har stået hele natten, og derfor er det løbet meget mere af. Den stiller vi lidt væk. Og så får Mathilde den ene portion her. Kan du prøve, om du kan få det hældt ud af? Det er lidt svært, ja, og man kan også godt få lidt fedtede fingre af det. Så vi må have fat på en køkkenrulle til dig, tror jeg. Og Karina, kan du også hjælpe at få det der hældt ud af? Sådan. Det var godt. Fik du fedtede fingre? Det gjorde du også. Sådan. Så må vi hellere tage et stykke ekstra liggende her. Ja, det er godt. Og Mathilde, du går bare i gang med at klippe lidt persille og lidt purløg. Plukke lidt persille, og du går i gang med dine æg. Du skal jo have fat på et æg og have pillet det. Bank det godt på. Der kan du lægge skallerne her op på. Det er godt. Du putter lidt persille op i kruset. Glasset. Ja, det er rigtigt et glas. Og så har vi taget en æggedeler. Og hvis ikke man har sådan en æggedeler, så kan man jo bare bruge en kniv til at hakke æggene med. Skal jeg pille det færdigt? Så kan du begynde at hakke æggene til at komme op i. Og Karina, hun hakker først den ene vej. Tager hun ægget op og vender og hakker den anden vej. Hoser op med det. Hvordan er det så, du gør? Så vender du den. Sådan. Så må jeg skynde mig at have det næste æg gjort klar. Kan du lukke æggedeleren op, så den kan blive parat til den næste? Sådan. Og det er godt, Mathilde. Er du ved at have nok persille? Det sidste. Så kunne jeg jo lige hjælpe dig lidt. Sådan, ja. Og du tager din saks og klipper persillen. Ja, godt, Karina. Det må du også. Vi kan lige tage skeen og samle det op. Sådan. Og du skal have klippet lidt karse. Du har din saks der. Klipper lidt karse og kommer op i. Ja, lidt mere. Det var rigtig godt. Så op med det. Du kan bruge skeen til at tage det ud med. Ja. Det var godt, Karina. Og en ordentlig ind til sidst. Fint. Og så skulle du have lidt. Ja, hvad skal du så have i? Peber? Ja, du tager lidt peber med din. Men det skal være meget, meget lidt, for ellers så bliver det så stærkt. Og det krasser. Ja, det er jo fint. Et lille nip. Og du tog også en lille nip peber. Godt. Og hvad skal du så have? Lidt karry. Det tager du med skeen. Sådan, ja. Halv teskefuld. Sådan, ja. Og så tror jeg, du skal til at røre det.
Og du mangler jo din purløg. Nu har jeg klippet noget purløg i. Sådan. Jeg stiller den lidt væk igen. Klipper du lidt i. Åh, det ser snart godt ud, hva' Karina? Ja. Det ser rigtig flot ud. Har du husket alle tingene? Du kom kasse i, og du kom karry og hvid peber. Og så tror jeg, du skal have en lille smule salt. Se, Mathilde har salt stående her. Det låner vi lidt hos hende nu. Så kan du drysse lidt salt i. Lille drys salt. Ja, sådan her. Godt. Det var flot. Jeg tror, det er ved at være godt. Du må godt lægge det ned igen og stoppe der. Ja, fint, Mathilde. Og til slut, så har du din hvidløg. Hvordan er det, du lige presser den lidt med knivene også? Sådan ja, bare ordentligt tryk. Så du løsner skallen sig nemlig, så man lige kan pille den af. Godt. Det er flot, Karina. Du må godt lade den stå lidt. Så kan vi lige se Mathilde, hun ordner sin hvidløg. Vi har hvidløgspresseren parat her. Kan du lægge den ned i? Den er meget skin på. Den kunne godt være der. Jamen, så er det jo fint nok. Så må vi prøve, om du har så mange kræfter, at du kan få det trykket ud. Jo, nu kommer det. Så, skal jeg lige hjælpe dig lidt? Nej, nej, nej. Nej, nej. Det var godt, ja. Og en gang til. Ordentligt brug musklerne. Har du nogle gode muskler? Det skal jeg lige lægge ind. Sådan, ja. Så går det nok igen. Det er svært, hva'? Så skal jeg lige hjælpe dig at give dig under tryk? Prøv at se. Du kan også lige vende den en gang, så tror jeg, du kan nemmere få det til. Jeg tror, du får lidt for meget i. Det er nok derfor. Prøv lige at tage det i det her. Ja. Så, det var flot. Sådan. Så tror jeg, det er godt. Kigger vi lige til? Så gemmer vi det sidste der til en anden gang, ellers så bliver den bare alt for stærk. Rører du det lidt sammen. Og mens Mathilde rører sammen, så går vi over og spørger Else, om hun vil synge en sang for os. Nu har vi rigtig været ude i skoven. Har det ikke også været koldt derude? Rigtig, rigtig koldt. Det er godt, vi kommer ind i varmen igen, ikke også? Mm-hmm. Men blæsten, kan man se den, når den kommer susende? Den der stille med den der dunen er sjov. Ja, det er den. Kan man se blæsten, når den kommer susende? Mm. Det kan man ikke. For blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når møllen rigtig svinger rundt med sine store fingre, så er det let at gætte, at det blæser. Blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når støv og visne blade flyver rundt på vej og gade, så er det let at gætte, at det blæser. Blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når alle vimpler vejer, og når alle skilte svejer, så er det let at gætte, at det blæser. Måske I ikke sidde som om i en stor torden sky, vel? Blæsten slås ikke med de andre. Vel? Blæsten kan man ikke få at se. Det er der ikke noget at gøre ved. Men når luften rigtig suser, og når alle træer bruger,
Uha, så er det koldt. Skal man skynde sig? Ja, skal man nemlig. Ja, derude i skoven. Var der ikke en hytte derude i skoven? Jo, en skov. Hvad? Kunne der godt være? Der var også en hytte. Må jeg se, om I kan lave en hytte. Kan I det? Ja. I en skov en hytte lå, og nissen gennem ruden så. Haren kom på lette tår, og bankede der på. Nisse, hjælp mig i min nød, skyder jægeren, er jeg død. Lille hare, kom kun ind og ræk mig på den dit. Og jægeren han kom til hytten hen. Sig mig, nisse, lille ven, har du set en hare fin her på marken din? Og jægeren vendte sig og gik, haren ej han fik. Det var godt, han ikke fik den lille hare, ikke? Ja, så er Mathilde færdig med hvidløgsosten, og Karina har lavet æggesalat. Og så er det, vi skal have lavet de her skovtursmadder. Og Karina, du laver, hvad skal du bruge? Sådan et, sådan der, og du bruger, jeg synes, du skal tage en rugbrød med. Så kan I nemlig deles lidt om dem bagefter. Sådan. Godt. Og du lægger din ostesalat, rød, hvad hedder den, hvidløgsost i, og du lægger jo din karrysalat i, ikke? Godt. Det var rigtig godt. Sådan, ja. Godt. Så lægger du, kan lige skrabe kniven lidt af her på kanten. Ja. Og så lægger du den der ovenpå, ja. Og skærer den over. På den her lidt. Ja. Hvis du nu vender kniven om, så den er, du bruger den skarpe side af kniven. Det var godt. Skær rigtig igennem, så det bliver til to madder. Det var godt. Så i dag har vi købt et toastbrød. Men ellers kunne man jo godt bruge opskriften fra bamseboller, bamsebolledejen, og lave et brød af. Så behøver man slet ikke at gå ud og købe nemlig. Hvad skal du bruge? Sådan en der? Sådan to igen? Ja. Nej. Nej, du, ej, det er rigtigt, du brugte rugbrød på den ene, ja. Det var godt. Du skal have lidt mere på, Karina. Du skal smøre lidt mere på, ja. Skal du jo lige gemme så meget, så det også kan blive til en bamsebolle. Og mens I pakker en lille madpakke, så går jeg over og henter skovturskurven. Ja. Godt. Se. Så du får et stykke papir der. Ja, det er jo et væk. Ja. Sådan. Og Karina, skal lave lidt plads her hos dig. Du får også et stykke papir, så du kan lave en madpakke. Og så har jeg hentet skovturskurven. Og der har jeg lavet en koppe varm te. Man kunne også lave hyldebærsaft, eller hvad man nu vil have med. Efter en lang travetur i kulden, er det rigtig hyggeligt at sætte sig ned med lidt drikke. Godt. Ja. Ja, jeg holder her, det kan du tro. Og så en elastik på. Ja.
Du har lavet. Skal du også have en elastik på? Ja. Så den, og så op i kurven med den. Op i kurven. Den, og du laver en ny en. Også en ny en. Åh, oh. Oh, har du ikke fået skåret den her? Sådan. Det ser spændende ud, det der, Karina. Ja. Sådan. Så. Op i kurven med den. Kan holde det, ikke? Ja, det vil jeg. Og en elastik. Det ville den slet ikke være med til. Jeg tror, du skal tage den af. Nej, det går jo fint. Så. Og så kunne man jo godt tage et æble med i kurven. For selvom man har vanter på, kan man jo sagtens gå og spise æble. Og man kunne godt have lidt nødder også. Skal vi tage det med i skålen? Ja, vi sætter skålen ned i. Og så går vi lidt forsigtigt med den. Er du på plads? Ja. Nej, du må vente. Og så er vi klar med vores skovtur. Mangler vi bare at tage det varme tøj på og finde en rigtig dejlig skov. Så går vi en tur. Første år til Helse Marie. Farvel, farvel. Kan I vinke farvel til alle børnene? Farvel, farvel. Katten og hans syner. Sikken et pragtfuldt syn, jeg ser for mig, sagde katten, da han gik ned til flodbredden. Jeg ser en stor, fed fisk på en porcelænstallerken, svømmende i et hav af citronsaft og smørsovs. Han slikkede sig om knurhårene af forventning. Katten satte en orm på en krog og kastede snøren ud i vandet. Så satte han sig til at vente på at få bid. Der gik en time, uden at der skete noget. Sikken et syn, jeg ser, sagde katten. En fisk på en porcelænstallerken, liggende i en sø af citronsaft og smørsovs. Der gik en time til, uden at der skete noget. Jeg ser et syn, sagde katten. En lille fisk på en porcelænstallerken, stænket med citronsaft og dråber af smørsovs. Mange timer senere, sagde katten. Jeg kan stadig se et syn. En lille tynd fisk på en porcelænstallerken, med en lille dråbe citronsaft og en ganske lille sjat smørsovs. Længe, længe efter, sagde katten bedrøvet. Nu ser jeg et nyt syn for mig. Jeg ser ingen fisk, ingen citronsaft og ikke en smule smørsovs. Jeg ser en porcelænstallerken, og den er lige så tom som min mave. Katten skulle lige til at forlade flodbredden, da han mærkede et pludselig ryk i snøren. Så trak han en stor, fed fisk op af floden. Katten løb hjem og stegte fisken. Han lagde den på en porcelænstallerken og hældte et helt hav af citronsaft og smørsovs over den. Sikken en pragtfuld aftensmad, sagde katten. Alt er godt, når det ender med et godt måltid mad. Ja, og så skal jeg jo som sædvanlig fortælle dig, hvad det er, du skal bruge, hvis det er, at du nu har glemt det. Ja, først så skal du bruge noget ymer. Jeg ved ikke, hvor meget at du skal bruge, men det kommer an på, hvor store portioner at I skal lave derhjemme. Men du skal bruge det her ymer, og så skal du have en skål og en stor si og en kaffefilterpose, kan man bruge. Og så skal du hælde ymeren op i kaffefilteret. Og så skal det stå der
i meget lang tid. For eksempel hvis I hælder det op i sien med kaffeposen i om morgenen, så kan det jo stå, til I kommer hjem om aftenen. Og så kan I jo lave det, som I har lyst til. Nu alt det tynde så, vallen hedder det, det er løbet fra, og det ligger nede i skålen. Og oppe i kaffeposen i sien, der er det, det du skal bruge. Og det er nu blevet til sådan en tyk ymergrød. Jeg skal lige sige, at det valle, det tynde, som der ligger nede i skålen, det behøver man ikke at smide væk. Man kan sagtens bruge det i stedet for vand, når det er, at man skal bage. For eksempel til bamsebollerne. Der kan du gemme det til det, hvis du skal bage en af dagene. Nå, tilbage til opskriften her. Denne her ymergrød, den kan du så dele i to portioner. Halvdel ned i den ene skål, og den anden halvdel ned i den anden skål. Nå, og hvis du nu vil lave skovtursmad med æg, så skal du jo koge et æg, og det skal koge sådan cirka 7 minutter. Og når det er kogt, så skal det ned i noget koldt vand. Så hvis du nu ikke har sådan en fin ægdele som Ida, Karina og Mathilde, ja, så kan du bare skære det ud og hakke det med en kniv. Det gør jeg altid. Og så skal du komme det ned i skålen, det hakkede æg, og en teskefuld karry, lidt salt, og så klipper du karsen ned i. Og så muser du rundt med en gaffel. Og hvis du vil lave den anden portion, så tager du et fed, hedder det, eller en del af hvidløget, og så skærer du det fint ud, eller presser det igennem sådan en hvidløgspresse. Og så skal du bruge en teskefuld salt, og en lille bitte smule, sådan hvad der kan ligge på en fingernegl, peber. Og så skal du klippe noget persille og noget purløg, og ned i skålen med det, og så rører du det hele sammen med en ske. Ja. Man kan jo lave mange forskellige slags skovtursmadder ud af det her. Ja, altså, du kan bruge sandwichbrød. To skiver sandwichbrød og komme ægget eller purløgsportionen ind imellem. Eller du kan tage to skiver rugbrød og lægge det ind imellem. Eller en skive rugbrød, en skive sandwichbrød. Eller du kan tage en bamsebolle og lave sådan en rigtig sjovt bamsebolle-ansigt. Ja. Og der er jo ikke nogen, der siger, at man kun kan lave sådan nogle mad her, når man skal på skovtur. Man kan da også bare have dem med i madpakken over i børnehaven. Eller de voksne kan have det med på arbejdet. Det er så dejligt nemt at spise sådan en klap sammen mad. Og så, som sædvanligt, kan man jo få de voksne til at se opskriften på tekst-tv side 338. Velbekomme. Rigtig god fornøjelse.